Sidste Danmarksmester, VVS energispecialist, giv en stor hånd til Lukas Bargaard! Jamen, det er sgu rart. Det var det, man gik efter, og det bliver man har forberedt sig på, og det er rart endelig at være færdig. Der har været nogle tre hårde dage, og der er nogle sindssygt hårde konkurrenter, der har været imod. Jeg er pisse stolt af dem. Og jeg, ja, det er stadig godt for mig nu, det var mig derinde, men jeg havde ikke set, det var mig, men